Velkommen til What to Watch Backstage, hvor gæsten i dag er en skuespiller, der har arbejdet sammen med ingen ringer end Martin Scorsese. Det er stort. Hun blev uddannet fra Statens Teaterskole i 2007 og spillede Roxy Hart i musicalen Chicago som sin professionelle debut. Sidenhen så har vi set hende i en lang række film. Kandidaten, Julie Marie Krøyer, Tre Ting og Underverden 2, for bare at nævne nogle få. Og i serier som Ørnen, ganske vist en meget lille rolle som receptionist, i Grey Zone, i Borgen selvfølgelig, og senest hele to TV2-serier, nemlig Oxen og nu den aktuelle Dark Horse, som vi også skal tale om i dag. Gæsten er selvfølgelig Birgitte Hjort Sørensen. Velkommen til, Birgitte. Tak skal du have. Og lad os tage det aktuelle først, ja, med Dark Horse, hvor du spiller moren Eva, som jo har et, vi kan godt kalde det, et måske et lidt usundt forhold til sin teenage-datter, Anna, spillet af Josefine Højbjerg, som nogen vil kende som Tinka fra TV2 Julekalenderen. Prøv lige at beskrive, hvad det er for en slags mor Eva hun er. Eva har et meget symbiotisk forhold med sin datter. Hun har fik hende relativt tidligt og har været alene med hende altid, og Eva har levet et meget flaksende liv, kan man måske sige. Hun har boet i mange forskellige lande med mange forskellige mænd. Og hun har ligesom haft Anna, datteren, som den eneste konstant. Så de to altså, er nærmest vokset sammen. Og nu er Anna nået en alder, hvor det helt naturligt jo gør, at hun får lyst til at løsrive sig. Og det er selvfølgelig det, vi så prøver at beskrive her. Men de har en stor kærlighed og en stor gensidig afhængighed af hinanden, som de bliver nødt til at gøre op med. Ja, for jeg synes, at det er, jo en, altså, det er egentlig på mange måder en ungdomsserie, men så er der det her specielle forhold mellem mor og datter, som jeg synes nærmest er det mest interessante i serien. Fordi det er noget sådan et forhold, som vi ikke har set beskrevet så tit før, synes jeg. Ja. Og man kan jo godt, jeg tror ikke, det er for meget at sige, at Eva jo også er dominerende og meget kølig og meget manipulerende på en eller anden måde. Ikke? Hvad var det i den rolle, som du tænkte, det er en fed rolle, hende vil jeg gerne spille? Det var for det første en meget mere sammensat figur, end jeg sådan tit, altså, jeg læste synops i starten, og det er jo nogle gange sådan lidt overfladisk beskrevet, det skal det jo være, det skal være kortfattet. Men allerede der tænkte jeg, okay, det er meget anderledes end noget, jeg har spillet før. Og jeg synes også, det var et meget modigt valg at sige, vi vil gerne beskrive den her meget dysfunktionelle relation, de har. Fordi Eva er, hun er ret frygtelig også, hun er, som du siger, ekstremt dominerende, og hun er meget barnlig, hun er enormt optaget af sine egne følelser. Vi snakkede om i udviklingen, at hun nok har en eller anden uddiagnostiseret diagnose. Mm. Måske noget bipolart eller noget. Hun er meget ude i ekstremerne, og det er hendes projekt, der styrer hele deres familieliv. Ikke? Og hun kan ikke styre rigtig, tror jeg, sine egne følelser. Og så nu, hvor Anna er blevet så stor, så bliver det hende, der i høj grad tager over og bliver den voksne faktisk tit. Ikke? Mm. Nu kan det godt være, at jeg udfordrer dig lidt, Birgitte, men hvis man ser på for eksempel Kaiser Korfitzen, som du spiller i Oxen, og så nu Eva i den her, ikke? Så er det jo lidt nogle kvinderoller, som lugter sådan lidt af parfumeret, privilegeret overklasse kvinde. Ja. Altså, er det tilfældigt, eller føler du, at det måske er en type kvinderolle, som du bliver spurgt, om du vil spille sådan ofte? På film og tv bliver man ofte bedt om at gøre noget, som man umiddelbart aflæser som. Ikke? Fordi det i forhold til teateret, hvor man i højere grad kan sprænge sådan naturalismen, så er der noget med film og tv, hvor at man umiddelbart aflæser som noget, som er tit det, man bliver tilbudt, hvis ikke man selv gør sig umage for at vise, at jeg kan også alt muligt andet. Ikke? Mm. I Danmark har vi ikke så meget tradition for de her meget stærke sådan typecast. Nej, karakterroller, altså sådan noget som Meryl Streep, du ved, med nye tænder og parrykker og sådan noget. Nå, men altså, ja, som en virkelig maskearbejde. Det gør vi ikke så meget i, også fordi det er en budgetting, tror jeg. Ikke? Men jeg synes, det er vildt spændende. Og man kan sige, jeg er tit blevet tilbudt noget med nogle stærke kvinder. Også efter Katrine Fønsmark og sådan. Men Kajsa og Eva er alligevel lidt anderledes, fordi de i højere grad har også nogle psykiske lidelser på en eller anden måde, som er lidt udiagnostiseret, men som selvfølgelig påvirker dem rigtig meget. Ikke? Kajsa snakker om, at hun nok har en grad af psykopati. Og Eva, tror jeg, har den her bipolar, hvor hun både kan køre helt op i et højt gear og gå virkelig langt ned, ikke? Og selvmedicinere sig med både piller og alkohol. Og det er jo som skuespiller en fed udfordring at prøve at dykke ind i noget, som er langt væk fra en selv. Man kan sige, nu spurgte du om det der med de der parfumerede overklassekvinder. Jeg kan godt
hurtigt finde en affekteret stemme frem, og jeg kan godt bære mig som om, at jeg er fin og formenem, så den tror jeg ligger relativt let til mig. Men sådan, de psykiske lidelser, det lider jeg jo ikke selv af, så det har jeg jo skulle undersøge, ikke? Og prøve at finde frem på en naturlig måde. Mm. Jeg har også læst i et interview, at du, og det fornemmer man jo også meget, at du er meget grundig, og du er meget grundig i dit forarbejde, i din forberedelse til en karakter, til en rolle. Kan du ikke prøve at sætte os ind i, eller sætte mig ind i, hvordan arbejder du? Har du en metode? Har du en proces, du altid går efter? Eller hvordan forbereder du dig? Det kan godt variere alt efter, hvad det er for en rolle og hvad for en medie. Men jeg kan rigtig godt lide at prøve at lave sådan en jeg har sådan en mappe, hvor jeg samler inspirationsbilleder. Og det kan godt være rigtige mennesker, eller det kan være andre fiktive karakterer. Så for Eva for eksempel, der kiggede jeg rigtig meget på Cate Blanchett i Blue Jasmine. Du laver nærmest sådan en moodboard, eller ja, hvad? Ja, det gør jeg. Okay. Og så kan det være sådan lidt forskelligt, hvad det er ved det. Jeg tænkte, det kan godt være en lille ting, så kan det være håret, eller det kan være et særligt blik i øjnene, eller noget, som på en eller anden måde føder om. Det kan jeg sådan ikke snakke dansk. Jeg må bruge det andet ord. Det, som informerer mig til den karakter. Så selvfølgelig, jeg prøver at lave en eller anden form for analyse, og læse, hvad er det, jeg kan læse i manuskriptet. Hvad er det for en karakter, jeg umiddelbart får en fornemmelse af? Hvor kan jeg hente inspiration til det udefra? Fordi det på en eller anden måde, for mig er det lidt lettere, fordi så kan jeg prøve at, jeg kan som sagt godt lide at prøve at komme ud over min egen naturalistiske grænse, så for ikke at blive fanget i min egen fysik, og sådan, så tænker jeg, men hvad var det for eksempel, Cate Blanchett gør i Blue Jasmine? Hun har enormt meget med sine hænder. Hun er sådan lidt flagrende, hun er også på piller og alkohol og sådan noget. Men hun er meget, der er meget med nogle hænder. Så hvis nu jeg prøver at adaptere det, hvad giver det så til min krop? Og så får jeg en lidt anden fornemmelse. Og så nogle gange så bliver det for meget, og så siger instruktøren tager lidt ned. Men det for mig bliver det sådan lidt en genvej ind til karakteren. Mm. Så du er ikke method på nogen måde? Hvordan betragter du det? Jeg tror heller ikke, method er en ting. Jeg tror, men hvis det, du spørger om, det er jo sådan nogen, der så lever de som bokser, hvis de skal spille en bokser, ikke? Altså, og ja. Nej, det gør jeg ikke. Altså, jeg er altid meget bevidst om, at det er en illusion. Men jeg ved også, at det betyder noget. Det påvirker også det psykiske og det mentale, hvis din krop, for eksempel, der lader mig rekøje, det der med at blive spændt ind i et korset, det gør også noget ved, hvordan man har det i hovedet, ikke? Så jeg er ret sådan bevidst om, at de ydre faktorer også påvirker det indre liv og kan være en hjælp. Udefra set, når man ser din karriere, så ser det ud til umiddelbart, at det har været lejende lidt. Du har fået jobs lige siden du blev uddannet på skolen, nærmest før, ja. Faktisk også. Ikke? Og så er det jo egentlig sådan gået slag i slag. Er det også din egen fornemmelse af, hvordan din karriere egentlig har forløbet sig? Grundlæggende har jeg, synes jeg, haft det rigtig godt. Jeg har fået lov at lave mange virkelig sjove ting. Men det er jo klart, at jeg har også haft perioder, hvor jeg ikke havde noget at lave. Og der var nogle år, hvor jeg arbejdede rigtig meget i udlandet, hvor jeg blandt andet arbejdede med Martin Scorsese. Og der havde jeg sådan en fornemmelse af, at det gik fra, det blev bare federe og federe hele tiden. Jeg fik bedre og bedre jobs, større og større projekter, tungere og tungere navne, jeg skulle spille over for, eller der instruerede. Og så for eksempel lige efter, jeg havde lavet Vinyl der, som var den serie, jeg lavede med ham, så var der helt stille. Og det næste, der kom, det var sådan noget lidt kedeligt mainstream. Så min egen oplevelse er egentlig, at det, jeg har lavet nogle virkelig sjove ting, jeg har haft det rigtig godt, men jeg synes ikke, man kan sige, det har været let, fordi der er så lidt, man kan kontrollere som skuespiller. Jeg kan ikke kontrollere, hvad for nogle projekter, der kommer min vej. Og jeg kan ikke kontrollere, om det bliver en succes. Altså Vinyl troede vi jo alle sammen ville blive bragende succes for HBO og lave 7 sæsoner. Mick Jagger var musikproducer. Altså der var nærmest ikke noget, der ikke var virkelig, virkelig fedt ved det. Og den blev lukket efter 1 sæson. Mm. Så der er så lidt, du kan regne ud, og som du har magten over. Så det har ikke tænkt, at jeg bare kunne vælge at vrage. Men jeg synes, jeg har haft det godt. Ja. Vi skal tale mere om dit udenlandske. Ja. Men inden der, så kunne jeg godt tænke, fordi jeg faldt over en podcast, hvor du var med gæst hos Tommy Ahlers. Ja. Og hvor du faktisk bringer noget, som jeg ikke rigtig havde hørt om, men som jeg fandt virkelig interessant. Du kaldte det sådan den der tigger, og et opgør med tigger-mentaliteten, ja. Ja. Som skuespiller. Prøv lige at forklare, hvad det er, du egentlig mener med det. Fra man begynder at tænke, at man gerne vil være skuespiller, så bliver man jo meget klar over, at der er enormt meget arbejdsløshed. Der er lige faktisk kommet tal fra Danmarks Statistik, og jeg tror, det er 25% af medlemmerne af Dansk Skuespillerforening kan leve fuldtid af at være skuespiller. Det er ikke meget. Det er ikke ret mange. Nej. Og med den bevidsthed, så tænker man jo umiddelbart, jeg skal bare være glad, hvis jeg har noget at lave. Og det er også sådan, man kommer ud fra teaterskolen. Du ved, jeg fik rollen som i Chicago, mens jeg stadig gik på teaterskolen, men der er jo også masser, der kommer ud til total arbejdsløshed. Jeg har også været arbejdsløs i længere perioder.
det er sådan en inkorporeret del af forståelsen af det, at man skal bare være glad for at have noget at lave. Mm. Og det giver jo et utroligt skævt forhold i forhold til arbejdsgiverne. Udbud og efterspørgsel er virkelig skævt fordelt. Så når man glemmer, eller man tænker ikke engang på, tror jeg, at stille krav, sige nej, jeg vil ikke bare lave en stuntscene ude, der er en stuntkoordinator på, fordi så kan jeg komme til skade. Man er blevet sådan, man har lidt en indstilling, der hedder, jeg må bare ligesom være en trooper, ikke? Og meget fokuseret på at efterlade et godt indtryk og blive hyret igen. Og det, for mig i længden, var det bare et ret usundt sted at være, fordi, som jeg også sagde før, man har meget lidt magt selv. Og det er utroligt utilfredsstillende at være i andre folks vold hele tiden. Ikke? Så for mig hjalp det at finde på noget andet, jeg kunne have ud over at være skuespiller, til netop de perioder, hvor der ikke er nogen, der ringer altså til. Så andet arbejde? Det, jeg fandt på, var, at jeg kunne rigtig godt tænke mig at tage noget mere uddannelse. Jeg har altid virkelig godt kunne lide at gå i skole. For det handlede om for mig, det var at have noget, jeg kunne fylde mine dage med, når der ikke var nogen, der tilbød mig et job. Så jeg ikke bare skulle sidde og vente. Ikke? Så det der med at tænke, jamen, så er der noget, jeg kan studere, jeg kan bruge min tid på, jeg kan blive stimuleret. Og det er noget, jeg selv vælger. Så det er meget noget med ikke at lægge alle æggene i den samme kurv. Og så har jeg også begyndt at lave sådan oplæsninger, for eksempel Karen Bliksen, og så der er andre fagrelaterede ting, jeg også kan lave. Men prøv at finde nogle steder, hvor jeg selv kan bestemme lidt mere. Ikke? Mm. Og det tænker jeg må være ret vigtigt, men det lærer I måske ikke på skolen, altså som skuespiller, at det der med, at man skal selv tage ansvar for sin karriere, for hvad man fylder sin tid med. Nu er det jo efterhånden lidt tid, siden jeg gik på at tale. Ja, ja. Dengang, der husker jeg ikke, vi snakkede så meget om det. Man kunne godt sagtens snakke om, at du ved, det er godt at lære at søge nogle fonde og skabe dit eget og sådan noget, helt klart. Men hvad det gør ved den mentale tilstand, det synes jeg ikke, vi snakkede specielt meget om. Og der er jo også noget med den selvforståelse, vi har alle sammen som kunstnere. Det er et kald, og det er noget, vi næsten ikke kan lade være med at lave. Og sådan, da jeg startede på teaterskolen, der var det jo også, jeg var der hele tiden. Så lavede vi projekter i fritiden, og man lever under for det. Det er hele ens liv. Det er en enormt stærk identitetsfaktor. Ikke? Og så på et tidspunkt, for mig i hvert fald, der bliver jeg bare nødt til også at sige, at det er også et fag, jeg skal kunne holde fri fra. Og så bliver man nødt til at slippe lidt den der fornemmelse af, at det er et kald. Men det tror jeg er meget til stede blandt os. Og derfor tror jeg ikke, man tænker så meget på, at jeg skal også have et normalt liv og kunne hente mine børn eller betale husleje. Altså, det tænker man selvfølgelig på, men det andet står nok forrest. Mm. Mm. Det er bare interessant, fordi det er jo rigtigt. Altså, dels så gør det jo måske en stærkere, Som skuespiller, at man ikke bare står og tager hvad som helst. Fordi det er jo i virkeligheden den mentalitet, du prøver at gøre op med. Ja. Ikke? At man som skuespiller ikke bare står og vil tage imod ja. Alt, fordi man er nødt til det. Og det kan man jo sagtens føle, fordi man skal jo betale husleje. Ikke? Ja. Altså, og som jeg sagde før, der er jo så få, der virkelig kan leve af det. Ikke? Så, ja. Men jeg tror, for mig i hvert fald var det virkelig vigtigt at få gjort op med det. Ja. Og så er du jo en af de få danske skuespillere, der rent faktisk skal lykkes med at lave interessante ting i udlandet. Ja. Altså inden det ligesom begyndte, var det noget, du gerne ville? Altså var det noget, du havde ambitioner om på forhånd? Ikke rigtigt, fordi jeg troede ikke, det kunne lade sig gøre. Altså da jeg startede på teaterskolen, det var i 2003, der var der jo ikke ret mange danske skuespillere, der havde gjort sig i Hollywood. Mm. Så det virkede ret langt væk. Så egentlig tror jeg, at samme sådan drøm som alle andre, jeg tænkte, det er der, man virkelig, altså at sætte Oscars, og det har jo en virkelig stor sådan eventyrfortælling i det, ikke? Men jeg havde ikke troet, det var realistisk, tror jeg. Og så med Borgen, og den succes, den blev i udlandet, så begyndte jeg at tænke, okay, jeg fik en rolle i en engelsk tv-serie, hvor forfatterne havde skrevet rollen til mig, fordi de havde set Borgen. Og så tænkte jeg, der er jo noget her, der gør, at jeg kan skille mig ud og blive til et stærkere kort, end alle de andre håbefulde, der også tager ud med deres rygsæk. Ikke? Så det blev sådan født med Borgen, og jeg så forsøgte at rejse ud, og så gik det rigtig godt i starten i hvert fald. Ikke? Ja. Jeg kan huske, at du har lavet en film med Antonio Banderas, ja. Fordi jeg har interviewet jer på Zürich Film Festival med Automata, ja, tror jeg, den hedder. Ikke? Og så har du lavet noget Game of Thrones, noget Marvel med Barnaby faktisk også, Lennik, og så selvfølgelig Vinyl. Som vi lige skal tale lidt mere om. Ja. Fordi jeg er simpelthen nødt til at høre, når man har mødt og arbejdet sammen med Martin Scorsese, hvordan det er. Kan du huske dit første møde med ham? Ja, det kan jeg godt. Jeg havde jo fået at vide af mit team, jeg har jo agenter både i England og i USA, at de havde haft virkelig svært ved at caste den rolle, som Ingrid hed hun. Det var sådan en europæisk Andy Warhol-kvinde. Serien foregår i 70'erne. Den Nico-agtige type, ja, tænker man. Ikke? En fiktiv karakter, ja. men sådan derhenad.
Og at i det sekund, casteren viste Scorsese mit bånd, så var han bare sådan, der er hun, ikke? Så jeg havde virkelig sådan en fornemmelse af, okay, det bliver fedt, når jeg så møder ham i virkeligheden, ikke? Og så inden vi skulle starte på serien, så var der sådan, havde han inviteret til sådan en lille uformel meet and greet med en lille håndfuld af castet, havde jeg fået at vide. Da jeg så kom til det event, så var det sådan en gymnastiksal med virkelig mange mennesker, og så nogle øl og nogle chips og sådan noget. Så det var uformelt, men der var mange flere, end jeg troede. Jeg troede, det ville være 7 eller sådan noget. Og jeg kunne selvfølgelig se ham. Han bliver jo meget hurtigt centrum for det rum, han træder ind i. Ikke? Fordi alle har det, som du har det, tror jeg. Han har lavet sådan nogle fantastiske film. Så jeg cirklede lidt i en times tid, og så til sidst tog jeg mod til mig og spurgte castingassistenten, om ikke hun ville introducere mig. Det ville hun gerne. Og jeg tænkte, nu skulle vi virkelig mødes, og så siger han, oh, and who are you playing? Og kunne overhovedet ikke huske, hvem jeg var. Så det første møde var en lille smule skuffende. Men han var utrolig sød og venlig, og vi havde en snak om, at han faktisk havde skandinaviske aner, selvom det er svært at se, vil jeg sige på ham. Og så da vi så skulle filme, så var jeg jo, altså, det er det mest nervøse, jeg tror, jeg har været på en filmoptagelse. Og jeg er sådan ret god til, jeg kan godt, når jeg skal, og jeg glemmer ikke mine replikker. Men her, der var jeg sådan tænk nu, hvis jeg gør det. Fordi det ville da lige være typisk, at det var her, hvor han skulle instruere mig. Så jeg var virkelig, virkelig nervøs. Og vi spillede sådan en stor havefest-scene, så han sad inde i en stue og så på monitor. Og nu, jeg skulle lave en dialog med Olivia Wilde, og vi startede med at filme hende. Og han kom ligesom ud mellem hver take og gav hende nogle noter og sådan noget. Og så vendte vi på mig, og så efter mit første take, så kom han ikke ud. Og så tænkte jeg sådan, hvad betyder det, mon? men gjorde det så bare igen. Og så kom han ud efter det andet take og sådan, beautiful. Og så blev jeg lidt mere rolig. Og så han sagde i hvert fald, at det havde været noget teknisk. Det ved man jo aldrig som skuespiller, om det passer, eller om de siger det for at berolige en. Men åbenbart havde der været noget teknisk på det første take. Men han var virkelig sød og meget, meget lidt instruerende i virkeligheden. Jeg tror, han er rigtig god til at vælge de folk, der gør det, han gerne vil have. Så han behøver ikke at gøre så meget. Til gengæld giver han meget stor frihed og meget stor sådan, opbakning til det, man umiddelbart byder med. Så var det sådan noget med at tage rummet lidt mere ind eller sådan noget. Men en ret stor tillid oplevede jeg faktisk. Ikke kun til mig, men også til crewet. Og sådan. Så jeg tror, det er faktisk det, der er hans nøgle, at han vælger rigtigt fra starten. Men kan det ikke også være lidt angstprovokerende at få den der meget store frihed, når man står overfor en instruktør som Scorsese, og så selv skal finde på? Jo, men det var ikke, fordi jeg fuldstændig skulle finde på. Der lå jo også en scene, og, ja. og som sagt, han gav mig nogle sådan små guidelines, men jeg havde ikke sådan fornemmelsen af, at nu skulle jeg prøve noget helt andet. Eller jeg var, altså, det var fornemmelsen af, du er rigtig til det her. Det er rigtigt, det du gør. Din intuition er rigtigt. Du skal bare læne dig ind i det. Ikke? Mm. Og det er ret. Det vokser man faktisk ret meget af, synes jeg. Ja. Og jeg oplevede det samme med Bill August, der arbejdede med ham. Jeg synes, det sådan, har været kendetegnende for de der også store ikoner, at de har ret stor tillid til dem, de har valgt. Altså stor tillid og giver meget plads til skuespillere. Det er det, du arbejder bedst under eller med? Jeg er ret god til, når der er en klar ramme. Men helt klart også, at jeg så får lov at fylde den med det, jeg så kan. Ikke? Mm. Da jeg lavede Chicago, som jo var mit første professionelle job, det er jo sådan en musical, hvor der er lavet i New York, og så er det fuldstændig den samme forestilling, der rykker ind så på det nye teater, og der er nummer på gulvet, så på det ord i den sang går du hen på nummer 2, og sådan, så det er virkelig stramt koreograferet, og alligevel i den stramme ramme oplevede jeg også frihed til at fylde det med det, jeg var. Og det fungerer godt for. Altså, hvis der ikke er nogen rammer overhovedet, så lukker jeg ned, det kan jeg ikke. Mm. Og alligevel, hvordan blev hele den oplevelse omkring at indspille vinyl? Fordi det var ligesom, det var toppen. Ja. At din udenlandske karriere, det gik, som du sagde, det virkede bare set ud fra flere bedre roller, du ved, større projekter osv. Hvordan var hele den oplevelse så? Men den endte jo faktisk med desværre at blive ret frustrerende for mig, fordi det netop var, altså, der var jo ikke nogen, der ikke var A-liste på det her projekt, vel? Og det var uklart fra starten, hvor meget jeg skulle være med, og mit team havde spurgt, kunne hun få en gæstekontrakt, for så havde jeg lidt mere frihed til at rejse rundt, og de var sådan, nej, hun skal være fast kontrakt, for hun er en fast del af serien. Og der tænkte jeg, okay, så bliver jeg jo en stor del af plottet også. Så jeg skulle være i New York, og det er jo ikke, fordi det er en straf, men det var jo langt væk fra min familie og venner. Og så havde de ikke rigtig gjort op med, hvad de egentlig ville med den her karakter. Så der var virkelig mange afsnit, jeg ikke var med i, og der var tit, hvor jeg bare havde 2-3 replikker og sådan. Så jeg var faktisk utrolig, det endte med, at jeg blev virkelig ulykkelig ved at være der, fordi jeg netop sad, du ved, helt alene i en fed by godt nok, men hver gang der kom et nyt afsnit, så sådan, nå, der var jeg heller ikke med, eller nå, okay, der har jeg 4 replikker, og så kom hen på optagelser og virkelig gjort mig umæt i de replikker, og tænkte en masse med baghistorier, og så sådan, ved du hvad, vi dropper replikkerne, hvis du bare går gennem billedet.
nederen. Virkelig, altså, og jeg reagerede meget voldsomt på det. Jeg blev virkelig ked af det, fordi jeg tænkte, jeg har alle de her kræfter, jeg vil virkelig gerne ud og vise, jeg kan. Og så synes jeg ikke, jeg følte mig lidt som en overbetalt statist. Så alt det, jeg troede, det skulle blive, det blev ikke rigtigt. Så desværre, altså, der var også masser af fede ting ved det, fordi vi havde nogle sjove scener indimellem, men der var virkelig meget ensom alenetid, hvor jeg ikke blev bedt om at gøre noget som helst. Ikke? Tog det lidt modet fra dig i forhold til ligesom at forfølge den der internationale karriere, eller hvad? Ja, på den måde, at jeg efter at have haft en virkelig eventyrsfornemmelse og rejst rundt i hele verden og synes, det var det fedeste, så begyndte jeg virkelig at længes efter at have et sted at bo, ikke? Og være sammen med også dem, der kender mig godt, fordi selvom jeg har mødt virkelig mange sjove mennesker, så er det ret hårdt, når man hele tiden er gæsten og den fremmede, og man skal, hvor kommer du fra? Og sådan. Der er en anden lethed i de relationer, man har haft længe. Og så kunne jeg bare mærke, at jeg bliver virkelig for ked af det for tit, så måske er den her livsstil ikke god for mig. Altså, selvom at der er også meget ved det, der er spændende, men jeg tror ikke, jeg kan tåle det. Jeg kan ikke tåle at sidde og vente så meget. Jeg kan ikke tåle at være langt væk fra min familie. Og jeg kan ikke tåle, at jeg ikke selv har tøjlerne til livet. Ja. Så hvis til andre, der drømmer om, der er jo mange, der drømmer om en udenlandsk karriere, skuespilkarriere. Hvad skal man være klar over, vil du sige, hvis man vil forfølge den slags karriere? Man skal være klar over, at der er rigtig meget ventetid, der er meget ensomhed, meget uvished. Du kan også, du ved, altså, som jeg jo der, blive hyret og få din løn, og det er jo fint, men ikke nødvendigvis blive bedt om at komme på arbejde. Nu er det selvfølgelig nogle år siden, jeg har været der, og jeg tror, der er også lidt et opgør i gang i industrien i USA om, at man ikke er villig til heller den der tigger-mentalitet. Altså, de er jo også sådan, de skider jo på overtid og sådan noget. Altså, man filmer jo helt, de der crews, de bliver kørt så hårdt. Og det er da også som om, der er ved at komme sådan en, det gider vi heller ikke, vi vil også godt kunne have et liv. Men det er mere nådesløst, end det er herhjemme. Det synes jeg, det er. Det er også derfor, de nogle gange når nogle resultater, der er helt vilde. Men det, jeg synes, det er hårdt for altså, privatlivet og for sådan, ja, det menneskelige, ikke? Det kan det i hvert fald være. Og det kan jo være, at der er nogen, der er bedre tunet ind på det, bedre kan befinde sig i det, end jeg kunne. Det kan jo sagtens være, men man skal bare være klar, at det er lidt mere brutalt. Eller at man er det til forskellige faser i sit liv. Det kan også være. Er klar på det, ikke? Ja, altså, når man kigger på din opvækst, så er du vokset op i Birkerød, og dine forældre er læger begge to. Så der er jo ikke noget der, der ligesom antyder en skuespilkarriere, Birgitte. Så hvor kom det fra? Altså, jeg er jo den sidste ud af en søskendeflok på tre, og der er jo noget med, at der er ret mange af de små søskende, der vælger en eller anden form for... Noget andet. Ja, og også noget se på mig-agtigt, ikke? Altså, og den har jeg nok bare med. Altså, jeg har aldrig synes det var problematisk, hvis jeg fik opmærksomhed. Jeg har også sådan, som barn, du ved, optrådt for mine forældre, men det er der jo mange børn, der gør. Men jeg ved ikke, når vi lavede skolekomedier i skolen, så kunne jeg bare godt lide det, og jeg kunne også godt mærke, at jeg var god til det i forhold til også nogle af de andre. Så det blev ligesom skolekomedierne, der blev min vej ind til, at der kunne jeg noget, der var lidt særligt. Men det var først, da jeg var blevet student og kom forbi noget, der hed Væksthuset, det var ude på Gladsaxe Teater, hvor man ligesom fik lov til som ung, der måske drømte om en karriere inden for det, og prøvede det lidt af i et halvt års tid, hvor man fik noget undervisning og også lavede en professionel forestilling. Og der var det bare sådan, fandt ud af, okay, det virkelig, det tilbyder noget for alt det, jeg er, synes jeg. Der er både noget tekstanalyse, som sådan noget hovedarbejde, og så er der alt det fysiske udfoldelse, der er samarbejde med de andre. Jeg synes virkelig, jeg befandt mig godt i det. Gjorde dine lægeforældre også det? Ja, altså det er jo sjovt, fordi nu er de pensioneret, og da min far gik på pension for nogle år siden, så var vi til sådan noget reception, og så var der nogle videoer fra personalerevyerne. Og der kunne jeg godt se, at han er faktisk en ret god skuespiller. Så det kan godt være, og du ved, han har altid spillet meget musik, og det gør min mor også, så der har været noget kreativt på den måde. Uden at de har dyrket det som en profession, så har det været der, ikke? Men jeg er så bare den eneste. Altså, min søstre har også altid spillet musik og sunget, så der har været noget, men der er bare ikke nogen, der har gjort det til deres job, som jeg har. Og hvad var det i skuespillet? Altså, sådan i selve kernen af faget, hvis man kan sige det sådan, der tiltrak dig, der gjorde, at du vidste, at det var det, du ville, det var det, du skulle? Altså umiddelbart i de der skolekomedier, der var der sådan, at jeg kunne mærke, okay, det kan jeg faktisk, det her. Jeg kan godt mærke, at jeg også gør det på en anden måde end de andre, når vi laver skolekomedier. Det faldt mig naturligt. Og så
var jeg jo i tvivl om, om det bare var, fordi jeg godt kunne lide at få opmærksomhed og sådan noget. Men det var så, da jeg var på det der væksthus, hvor jeg kunne mærke, okay, jeg synes, det er sjovt fra første prøvedag. Jeg synes også, det er sjovt at alt øvetiden. Jeg synes også, det er sjovt alt den tid, der ikke er nogen, der sidder og klapper af mig. Og så var det virkelig det med, at jeg synes, jeg kunne bruge så mange sider af mig selv. Jeg følte mig meget hjemme i det. Altså, det er sådan den bedste måde, jeg kan forklare det på, tror jeg. Mm. Og føler du, det er et stort ord, et kald, eller... Er det den rigtige hylde, du har fundet, eller tænker du nogle gange, har du en tvivl, der tænker, at i virkeligheden, så skulle jeg måske lave noget helt andet? Jeg tror, at tvivlen kommer, for mig i hvert fald, den er kommet ind imellem, også da jeg gik på teaterskolen. Og det har meget handlet om, at jeg synes, det var lidt for selvoptaget. Altså, fordi man er jo sit eget instrument, så man bruger meget tid på at undersøge sig selv. Ikke? Hvordan fungerer jeg? Hvor er min modstand? Hvorfor reagerer jeg sådan, når du gør det? Og der kunne jeg godt ind imellem sådan tænke, at jeg bliver nødt til også at lave noget, der rækker mere ud, simpelthen. Så jeg er ikke sådan i tvivl om, at det er rigtigt for mig, men jeg føler mig heller ikke på den måde kaldet som kunstner. Altså, jeg tænker sjældent på mig selv som kunstner. Jeg tænker, altså det lyder så klichéagtigt, men som en god håndværker. Og jeg tror også, det er vigtigere for andre, end det er for mig. Det synes jeg kan se nu. Nu har jeg også nogle år på banen, og sådan, så kan man jo godt blive lidt mere sådan, placeret. Men jeg føler ikke sådan, at jeg skal bare... Du ved, være i kontakt med ånderne hele tiden. Jeg kan godt lide, når jeg er det. Det føler jeg indimellem, jeg er. Men jeg kan også, jeg har også en meget praktisk side. Men nu er jeg jo, skal jeg jo faktisk starte på et studie her snart. Og har de senere par år bevæget mig sådan lidt mere over på at tænke de større strategiske linjer for kunst- og kulturlivet. Det synes jeg faktisk er ret spændende og interessere mig for at prøve at påvirke. Så vilkårene måske kan blive bedre end den der tigger-mentalitet. Du overvejede matematik på et tidspunkt, har jeg læst. Ja. Er det det? Nej, det er noget andet. Nej, jeg skal starte på en diplomuddannelse i ledelse inden for film- og scenekunst. Så det er jo ligesom stadigvæk i området, men sådan lidt mere over på den anden side, kan man sige. Ikke? Og netop det der med strategi og også økonomi og sådan noget, men de større linjer. Og du er jo også bestyrelsesmedlem i Dansk Skuespillerforbund, yes, ikke? Også skal lige tilføjes. Ja. Men hvornår kan du huske øjeblikke, hvor du har fået den største tilfredsstillelse som skuespiller? Der er nogle enkelte øjeblik, der står ud for mig. Jeg havde en på teaterskolen, hvor det var faktisk, fordi jeg skulle hjælpe dem, der søger ind som sceneinstruktører. Så får de nogle af eleverne, skuespillereleverne, at arbejde med. Parret med en professionel, så jeg lavede en scene med Olaf Johannesen, som er en virkelig, virkelig dygtig skuespiller. Ja. Og der havde jeg den der fornemmelse af, når vi ligesom sådan går i, ikke i symbiose, men virkelig, at vi spillede sammen, og han gjorde noget, som jeg reagerede på, eller jeg gjorde noget, som han reagerede på, hvor man ikke har regnet ud på forhånd, hvad det er, der skal ske. Det var, der kan jeg huske, at jeg kom ud og var sådan, åh, det er fedt det her. Sådan høj. Ja. Og det havde jeg også nogle gange, da jeg lavede Chicago, faktisk. Altså, jeg endte med også at spille rollen i London på West End i nogle måneder. Og ham, der spillede Billy Flynn, som er advokaten, en af herrerollerne, var en super fed skuespiller, som netop yndede og udfordrede den der ret stramme ramme, der var. Og den sådan leg, hvor jeg kunne mærke, han tester mig. Det er aldrig uden for skiven, altså det er inden for, hvad vi kan, men jeg skal være vågen, fordi så står han derovre, eller så satte han sig ned, eller kom med en anden intention. Og det synes jeg var virkelig sjovt. Så vi battlede, følte jeg lidt hver dag, men på en virkelig sådan kærlig, respektfuld måde. Det var virkelig sjovt. Og så har jeg følt det, når jeg har læst op. Jeg har læst rigtig meget Karen Blixen. Jeg har indlæst hendes samlede forfatterskab for Gyldendal, og så har jeg nogle gange læst det op live også. Og det synes jeg er en helt vildt sjov disciplin, hvordan man kan lave en forbindelse fra en ret tung litterær tekst til et publikum, der bare skal kunne tage det på øret. Ikke? Der har jeg haft sådan en fornemmelse af, altså, det lyder så åndssvagt, men gå i forbindelse med teksten og kunne formidle den sådan, som den skal formidles for, at den går hjem. Ikke? Mm. Det har været ret tilfredsstillende. Ja, og jeg kan godt mærke, at jeg får lidt kuldegysninger. Hvad vil du sige, altså, hvad har du ambitioner om nu, noget du ikke har prøvet, som du tænker, du faktisk gerne vil kaste over? Nu tager du godt nok en uddannelse, ledelse osv., men er der sådan inden for skuespillet, er der noget, du tænker, du ligesom ikke har prøvet endnu, som du godt kunne tænke dig? Da jeg gik på teaterskolen, der troede jeg jo, at jeg skulle direkte ind på Det Kongelige og spille en masse Shakespeare. Det var det, der lå sådan til højeskøjten for mig. Og det har jeg jo ikke rigtig gjort. Jeg har spillet Shakespeare i London, men jeg har ikke spillet mange klassikere på teatret. Og det kunne jeg stadig rigtig godt tænke mig. Der er noget ved de der tekster, som vi bliver ved med at tage op, og som er så gennemarbejdet og så gode, som er utroligt tilfredsstillende at arbejde med. Og den fordybelsesproces, der er på teatret kontra på film og tv, nyder jeg meget. Så det kunne jeg godt tænke mig. Der er noget med Coriolanus, ja. Med Tom Hiddleston, ja. Du har spillet. Ja. Ja.
Meget imponerende, jo, når man nu er skal spille Shakespeare. Ja. bare lige tre hurtige her til sidst. Skal jeg lige se her. Du gør det jo faktisk lidt, så måske, men overflødet spørgsmål. Men skal skuespillere blande sig i den offentlige debat, eller skal de forholde sig til det private? Det skal man gøre op med sig selv, synes jeg. Jeg synes, jeg har selv i lang tid tænkt, jeg skal ikke have nogen holdning, fordi så det er det, folk ser, når de ser en rolle. Og det er jeg begyndt at afvige fra. Men det kan godt være, det bliver på bekostning af illusionen, men det er sådan okay med nu. Jeg synes klart, det er rimeligt, og kunstnere har jo også historisk set haft en holdning og ytret sig. Så hvis man synes, det er rigtigt, så synes jeg absolut, man skal gøre det. Ja. Hvad bruger du mest tid på sættet, når du ikke er i optagelse? Spis slik, tror jeg. Drik kaffe, ja. Ja, det tror jeg. Og lidt slik hovedet der. Ja. Ja, okay. Og til sidst, hvis dit liv skulle være en film, hvilken genre ville den så være? Spændende. Jeg tror godt, jeg kunne tænke mig, at det var en musical. Altså, ikke fordi jeg synes, mit liv er det, men det synes jeg er så fed en genre, og når det lykkes, så synes jeg, det er sådan helt sublimt. Så det ville jeg synes var dejligt. Du er simpelthen den første, der har sagt musical. Fedt, det er jeg glad for. Ja. Nå, super fedt. Tusind tak for din tid, Birgitte. Selv tak. Og held og lykke lige nu med Dark Horse, som du er aktuel med. Tak.